Det synes jeg er sindssygt vigtigt at vide, at forandring kræver mod, kærlighed til sig selv, og det er sindssygt vigtigt at gøre noget, der så gør en glad imens. Men for mig, jeg havde ikke luret den der, jeg troede det kun var fedt at forandre sig, det var det så overhovedet ikke, og så troede jeg smerte var nok det så skulle være. Men så ture blive ved, og så ture, for det er så en anden ting, jeg har lyst til at slutte af med her, inden vi sætter musik på. Ture at få det, du drømmer om. Ture at blive glad. Ture at stå i lyset. For på grund af, så viser det sig, at mange kan være bange for ubehagelige følelser, men det de fleste egentlig viser sig at være bange for, det er at have det rigtig godt. Og stå i deres lys. Så ture at få det godt. Og det ved jeg ikke, om det giver mening hos jer. Men det betyder jo, at nogen vil have en holdning til. Det betyder jo, at nogen vil være jaloux. Det betyder jo, at du ikke har noget brugt over. Det betyder jo, at du i bund og grund vælger dit liv, og så har det godt. Og det synes jeg er fascinerende selv at opleve, at det kan være sindssygt skræmmende at få det, man beder om. Og det er mange år, som det faktisk min dansklærer, Hans Laksholm. Anne Laksholms mand, der sagde, altså, der har jeg jo været 18 eller sådan noget, be careful what you wish for, because you might get it. Og det er jo så det, vi hører sindssygt meget af, ja. Også når du beder om noget godt. Så det, du drømmer om, ture og tage det, fordi den der sådan, men fortjener jeg det? Fortjener jeg det? Kan jeg nu det? Så, er det sådan, så kan du tage dig det. Men jeg har lyst til at minde jer om, at du godt må have det godt. Egentlig.